Jeg kan godt fortælle dig, at jeg var simpelthen så nervøs. Så skal jeg så møde den store Nick Barnø, ikke? Altså, man på det tidspunkt, altså, jeg vil sige, jeg var jo, jeg kunne kun lige kravle op over supersøgelsgrænsen, ikke? Ja. Altså, fordi at, jeg havde den har været, den er en plus 91, er det ikke sådan der? Jo, jeg tror, jeg lovede vejet 93 kilo eller sådan noget, ikke? Og var, altså, efter jeg havde tabt en masse kilo, efter jeg var startet og så videre, ikke? Og, og så lige så skal jeg møde en mand på 100, jeg mener, du var 128 kilo. Ja, det passer meget. Jeg var en stor dreng. Og jeg kan godt fortælle dig, at jeg var simpelthen så nervøs. Men det var jeg. Jeg stod ude bagved, og jeg var så nervøs. Og jeg var slet ikke spændt. Jeg var så nervøs. Og jeg sagde til min træner, jeg kan ikke, mand. Så ved jeg havde hovedkampen. Det var hovedkampen, og jeg sagde, jeg kan ikke. Så til sidst, så min træner, efter han havde hørt på det i noget tid der, min gamle træner, så sagde han, prøv lige at komme med en gang. Så trak han mig lige ud i baglokalet, og så råbte han mig en midterskilling, det kan jeg godt fortælle dig. Jeg havde hårdt dengang, ikke? Ja. Hold kæft, mand, han skreg mig ind i hovedet. Ja. Og så var det bare at gøre det. Så sagde jeg, nu går du bare ud, og så smadrer du bare. Og så er det bare det, jeg gør, jo. Altså, så, og det må man sige, du gjorde. Det var, hvad jeg kan huske i hvert fald, så var det første gang, jeg stod foran en southpaw, som jo er din boxerstil. Ja.